Hej Tobias. Der bliver filmet. Jeg vil ikke have panik, men jeg vil have stolen. Det kan vi se. Samtidig er taskerne på tomme nu, fordi de er inde på stolen. Men det finder vi ikke godt. Det var det, jeg havde taget af. Ja, for hun må godt finde ud af, tror jeg. Hun må gerne prøve at tage